Taks, eller Taxus baccata, som den kaldes, er en vidunderlig træart. Man ser den ofte som prydtræ i parker og haver. Og sammen med skovfyr og enebær er den de eneste hjemmehørende nåletræer i Danmark. Den har været i landet omkring 7.000 år, men i dag er den meget sjælden. Den står også her og er helt alene og sjælden. Faktisk er det kun bestanden her i Munkebjergskovene ved Vejle, som anses for at være naturligt vildt voksende. Her står taks i underskoven under bøgekronerne. Taks bliver nemlig ikke ret høj, og den er ret skyggetålende. Det er sjældent, man finder et takstræ så stort og ret og lige som det her. Ofte får den flere stammer og vokser som busk, og sjældent finder man individer, der er over 15 meter. Til gengæld er den en af de europæiske træer, der kan blive allerældst. I England og Spanien er der eksempler på træer, som er op til 2.000 år gamle. Den trives i al slags jord, man kan godt lide kalk, og så vokser den bedst i de varmeste dele af landet. Man kan kende taks på bærene. De bliver højrøde i sensommeren. Det er de eneste på planten, som ikke er giftigt, og derfor så spiser fuglene dem. Fuglene kan godt fordøje frugtkødet, men selve nøden ryger igennem og lander i fugleklatten. Og det vil sige, at alle vilde taks sådan set er startet i en fugleklat. Nej, der er ikke taksfrø i. Det er tydeligt. Taksens nåle er relativt brede og flade. Så er de sådan blanke på oversiden og mere matte og lys på bagsiden. På de unge træer er barken sådan lidt rødlig i det. Og når træet bliver ældre, bliver det mere gråligt, og så falder barken af sådan i flager. Selvom taks er naturligt hjemmehørende i Danmark, så er der ikke tilknyttet ret meget biodiversitet til arten. Der er for eksempel tilknyttet flere arter af svampe og insekter til Douglasgran, som kun har vokset højt 200 år. Det skyldes måske, at den er så sjælden, som den er. Men mere sandsynligt er det nok, at det er, fordi den er så giftig og indeholder så meget olie, at der ikke rigtig er noget, der kan leve af den. Det mest fantastiske ved taks er vedet. Det er nemlig helt ekstremt hårdt. Det er faktisk kun tarmbrødrøn og avnbøg, der har en lige så stor hårdhed af de hjemmehørende træarter. Og så er vedet endda de mest holdbare af alle nåletræarter i Europa. Vedet er lige så modstandsdygtig over for råd som eg og ægte kastanje. Ja, måske nærmere på niveau med rubin. Den indeholder stort set ikke harpiks, men er i stedet for olieholdig og har også et giftstof i sig, som hedder taxin. Og taxin er meget, meget giftigt. Det sidder primært i de grønne dele, og man bliver meget syg af at spise bare ganske få nåle. Der skal kun 50 gram til at slå et menneske ihjel, og kun 150 gram til at slå en hest ihjel. Og det gør faktisk taks til Europas mest giftige træ. At den er så giftig er faktisk også en af grundene til, at den er så sjælden. I middelalderens oldenskove, der fjernede man taksen, så husdyrene de frit kunne foragere i skovbunden. En anden grund er naturligvis, at vedet har været eftertragtet i flere tusind år. Den mest kendte historiske anvendelse af taks er til langbuer. Træet det skal tørre længe og langsomt, og så får det en god elasticitet og styrke. Alle engelske langbuer blev lavet af taks. Du har nærmest ingen år, du kan ikke se årringen. Når du begynder at høvle, så er du skåret noget over spåen, og så bliver den svagere. Man laver stadig langbuer af taks i dag. Man sørger for, at noget af splintveden kommer med, fordi det er særligt elastisk og sejt. Og så er der stadig noget farvespil med kernetræet. I gamle dage brugte man også basten fra inderbakken til at lave tøj af. Det må have været giftigt tøj. PFAS-skandalen om igen. Vi dyrker aldrig taks i skovbrud i Danmark. Det gør vi ikke, fordi den vokser langsomt, og fordi den ikke der er rette og lige stamme. Den vokser måske kun omtrent 4 kubikmeter per hektar per år, når det går godt. Og det er halvt så meget som ved eg, som også danner noget godt og stabilt og hårdt ved. Derudover er det på grund af giftstofferne også nødvendigt at bruge åndedrætsværn, når man arbejder med den. Ikke desto mindre er det en historisk dansk træart, og til finere snedkerarbejde eller langbuer findes der ikke noget bedre. Det var alt om taks, min nye yndlingstræart. Hvis du har en træart, du gerne vil have, vi laver en video om, så skriv det nedenfor. Så skal vi ud og prøve at skyde med langbue. Det skal næsten bare være den der vej. Så tester vi.